Og derfor var Første party live her fra DM i Juelsminde. Camilla Pedersen, tillykke med dit danske mesterskab. Tak. Du så ud som om du var i kontrol hele dagen. Var det som du havde håbet på, eller kan du fortælle os lidt om dit løb? Selvfølgelig var det, hvad jeg håbede på. Jeg havde håbet, at jeg kunne sætte med afstand i svømning, men jeg havde lidt ringe med i vi har i øjeblikket været i gang, det vi ser på ruten nu i 4 timer og 45 minutter. Så når de kommer ind i målområdet, så tager jeg lige at give dem en ekstra hånd. De trænger til det efter traverserne derude i dag. Så det var selvfølgelig rigtig dejligt også, at det var sådan lidt, jeg vidste ikke rigtig, hvordan ben jeg havde det i dag, men cykling gik rigtig godt, og så løbet, den tog vi sådan lidt med kontrol og ikke alt for hårdt, fordi jeg vidste godt, at benene ikke var helt friske. Ja. Hvad har du gjort med træning i de her 3 uger, hvor du har haft 3 konkurrencer, der har ligget så tæt? Har al træning været restitution, eller har du kørt nogle hårde pas også, eller hvordan? Ja, altså mellem de 2 EM, der kørte jeg også noget hårdt pas igen for at holde kroppen i gang, og så her den sidste uge har jeg egentlig bare trænet, hvad jeg har lyst til, og for at mærke efter. Så det har været svømning hver dag, ja. Fordi det har jeg gjort de andre gange, og det er gået rigtig godt. Så det har også været hård svømning 3 gange faktisk. Cykling har det været cykling, ja. Jeg kørte jo race søndag, og så er det cykling mandag, tirsdag og torsdag. Så holdt jeg lige fri fredag, og så cyklede jeg igen i går, og cyklede i dag også, men ikke noget hårdt den her gang. Men bare 2-3 timer hver gang. Og sådan jævn tempo. Og så løb har jeg ikke gjort så meget af den her uge, fordi det var det der med at betale prisen. Ja. Så det har kun lige været 2 gange kort løb faktisk. Og skal du så restituere lidt nu, eller er det videre til det næste? Hvornår skal du i ilden igen? Jamen, selvfølgelig er det restitution nu rigtig meget behandling og massage, så jeg er klar for at køre igen om 2 uger i Sverige. Og det er for at være 100% sikker på, at jeg har point nok til Hawaii. Ja. Altså, jeg er meget sikker, men man skal selvfølgelig altid være 100% sikker, så vi tager lige en mere. Tillykke med det. Tak for det. Tak for snakken. Tak.